Asta, og jeg er 18 år gammel. Jeg går på Rønne Gymnasium i 2.G, og jeg har mit linjefag er bioteknologi på A og matematik på A og fysik på B. Og jeg er god til at lodde, tænke kreativt til cancer. Hej, jeg hedder Frederik, jeg er 18 år, jeg kom på Rønne Gymnasium i 2.G. Min linjefag det er matematik og fysik på højt niveau, og så har jeg kemi på B. Jeg bidrager til holdet med, hvor jeg fokuserer på datatransmission og databehandling. Dag, jeg hedder Carl. Jeg er 17 år og går på Rønne Gymnasium. Jeg har fysik og matematik på A-niveau, samt kemi på B-niveau. Og jeg er programmør for CanSat-holdet og hjælper med programmering for selve CanSat'en. Hej, jeg hedder Niklas. Jeg er 19 år gammel, og jeg går på Rønne Gymnasium, STX. Og jeg har biologi A, matematik B og kemi C. Og i CanSat, der hjælper jeg med programmering, og jeg sørger for, at al vores data kommer ind på hjemmesiden, så man kan se det. Hej, jeg hedder Astrid Fod Sørensen. Jeg går på Rønne Gymnasium. Jeg er 18 år gammel, og jeg har matematik på A-niveau, fysik på B-niveau og kemi på B-niveau. Min rolle på det her CanSat-hold er, at jeg hjælper til med datatransmissionen.